Kramse Spektrum. En kraftig bombeeksplosion har netop ramt et stormagasin i New York. En gerningsmand, der går under dæknavnet Simon, har truet med yderligere terroreksplosioner, hvis ikke en række betingelser bliver opfyldt. Men fuck det. Bruce Willis, han skal nok ordne det. Nej, for satan. Bruce Willis er syg. Hans mor lige ringer. Hvad fanden gør vi så? Så bliver det vel Niels og Sune, altså. Fuck. Må jeg få nogle af dine chips også? Er jeg helt sikker? Hvad er det for nogle telefoner, vi skulle hen til, Niels? Det ved jeg ikke. Der er noget med ham der bombemanden ville ringe, ellers ville han bare springe alt muligt totalt i luften, mand. Det er basically ikke særlig fedt. Det er nok kønt. Ja. Der er noget med en skole, han ville springe i luften. Det er meget godt, de der med bacon. Ja. Tager du ikke lige telefonen? Tager du den, ikke? Jeg kunne bare godt tænke mig lige at slappe lidt af, for nu har vi bare løbet herhen, ikke? Hallo, er det bombemanden? Birds of a feather flock together, so do pigs and swine. Rats and mice have their chance, as will I have mine. Gokker, gummiklokker, mand. I'd advise you to take this more seriously. Jeg ved godt, det er rimelig seriøst, det med den bombe, som du vil springe i skolen der, ikke? Men nu har vi bare stresset så vildt for at komme hen. Vi nåede ikke engang næsten at købe chips. There's a significant amount of explosive in the trash receptacle next to it. Skralderen. Wow. Try to run, and it goes up now. Godt vi høre. Jeg tænker at lige at sten. Det skal du ikke være bange for. Now, do I have your attention? As I was going to St. Ives, I met a man with 7 wives. Every wife had 7 sacks. Every sack det går had 7 alt for cats. stærkt, Every det der. cat has 7 kittens. Kittens lige had stop sacks en of gang. wives. How many were going to St. Ives? Lad os lige høre den igen. Not a chance. My phone number is 555 and the answer. Call me in 30 seconds or die. Ej, ja, 30 sekunder, det er alt for kort, mand. prøv at vi skal løse den her gåde, ikke? Men jeg kunne bare lige godt tænke mig lige 5 minutter. Der er heller ikke... Jeg prøver bare at trykke det første nummer i rækkefølgen der. Okay. Hello? Og hvad, mand? Er det bombemanden? Det er sgu da rimelig heldigt, mand. Så springer du ikke bomben i luften, vel? But you're 10 seconds late. Ja, men der er stadig meget vildt, ikke? Og vi ramte det rigtige telefonnummer, Simon. Er det ikke okay, så? Og så ikke lade være at springe bomben? I didn't say Simon says. It's 9:15. The number 3 train is arriving now. I left something provocative on that train, Joe. Simon says, get to the payphone next to the news kiosk in Wall Street Station by 10:20. Or the number 3 train and its passengers vaporize. Use any means of travel other than civilian, I blow the train. Attempt to evacuate the subway, I blow the train. Der er lige nogle flere af de her bacon. Helt ærligt, mand. Nu er vi lige løbet. Kan vi ikke lige sten 5 minutter, mand? Inden vi skal hele vejen. I call you in 30 minutes, be there. Der er ikke noget derovre på 30 minutter, mand. Det kan jo ikke lade sig gøre, mand. Det jeg synes, vi skal gøre, det er, jeg synes lige, vi skal spise de her chips, ikke? Jeg synes, at vi lige skal købe nogle nye. Og så lige tage 5 minutter, hvor vi stener. Og lige tænker over, om det overhovedet kan lade sig gøre med det her, når der er så meget stress på, ikke? Ja. Nå, men nu tror jeg, de er ved at have fundet bomben. It's not rigged. Pull it. Jeg håber ikke med mig, det er bomben, for jeg er så træt af at gå rundt og lede hele tiden, mand. Ikke flere bacon, de der. Hvad, mand? I'd say you could call off your search. Det er bomben. Can you stop it? I shouldn't even touch it. Who knows what kind of booby traps this thing's got? When do we evacuate? Simon says he sees one kid leave the building. Fine, there's a chance that somebody's still watching, but we can't stand here with our thumb up our ass waiting for this freaking thing to blow up! Hey. Prøv at høre, nu synes jeg...
Nu synes jeg lige, I skal tage og slappe lidt af, ikke? For jeg ved godt, det er gået rimelig dårligt med alt det der med bomberne, der hele tiden er ved at eksplodere det, ikke? Men derfor synes jeg ikke, I skal blive uvenner, fordi I skaber sådan en totalt anspændt stemning. Så skal vi ikke bare lige sten i 5 minutter, altså. We're gonna have to go with the evacuation. We're gonna go! Øj, man! Nu tager jeg lige 5 minutter, hvor jeg stener, fordi det her... Det er så vildt. Har du flere chips?